Jeg vil lige prøve at vise, hvordan man redigerer i sin egen profil. Jeg er logget ind her som Fridtjof. Det er lige meget, hvor man står henne her, for det der er afgørende, det er, at man trykker heroppe i højre hjørne på den gule, så kommer der en drop-down menu, hvor man vælger min profil. Når man så ser ens profil, jamen så vil man få vist den synkroniserede version, som alle andre kan gå ind og kigge på. Derfor er det vigtigt, at man lige klikker her på det her link, for at få redigeret profilen. Så går man ind og ser alle de her forskellige felter, som er, og ud for hvert felt, der vil der være en kuglepen, som man vælger at trykke på. Hvis man for eksempel vil ændre sit billede, vælger man at trykke her på kuglepennen, så kommer profilbilledet op, og alle ens sociale links kan man redigere. Det er dem, der bliver vist hernede under profilen, man kan se direkte links til. Her er ens kontaktoplysninger, og heroppe er ens personlige oplysninger. Dato for tilslutning, det kunne være fedt, hvis folk gik ind og opdaterede den. Det er specielt tilbage i tiden, at der ikke helt er styr på de ting. Men hernede under kontaktoplysninger, der skal man eksempelvis redigere, hvis man får en ny mailadresse, som også er utrolig vigtigt, at man har. Jeg synes, at det er rigtig fedt, at man bruger sin private, fordi I kan se her, det er min Gmail, den bruger jeg sjældent, men den kommer aldrig rigtig til at skifte, hvis jeg skulle skifte og arbejde for eksempelvis. Så så vil jeg jo miste den mailadresse der, så at bruge sin private, det giver rigtig god mening. Men det var sådan set det. Batteriet er til at være afladet. Jeg skynder mig at gemme.